har valgt Talent Insights, fordi at det har været vigtigt for mig, at man tager udgangspunkt i folks styrker. Folks styrker er det, der får dem længst, hvis vi dyrker dem. Folks styrker er det, der får dem motiveret. Folks styrker er det, der giver effektivitet på arbejdspladsen. Derfor bliver det Talent Insights. Et talent er noget, du har i dig, som er en styrke. Noget, du kan stå på. Noget, du gør naturligt. Noget, du gør godt. Eventuelt kan et talent være at åbne andre mennesker. Et talent kan være at være analytisk tænkende. Eller et talent kan være, at du simpelthen ikke kan være andet end startende og drivende i en proces. Alt det er talenter. Hvis vi selv er klar over dem, hvis vores ledere er klar over dem, så kan vi sikre os, at vi arbejder bedre og mere effektivt i vores job. Og ikke nok med det, vi kommer også hjem mere motiveret og glade. Har du nogle eksempler på nogle talenter, som du selv har fået øjnene op for i den her proces? Jeg er utrolig relaterende, utrolig god til at facilitere dialog, facilitere samarbejde. Mange vil nok sige, jeg vil i hvert fald sige, men det jeg gør, det er bare noget med at bruge mig selv og sætte nogle mennesker sammen. Jeg har faktisk været i stand til at identificere, hvad det er, jeg gør, og være meget mere fokuseret på, hvad det er for nogle værktøjer, jeg har i min værktøjskasse. Ja, redskabet er nok mig selv, men det kræver nogle talenter, det kræver noget kunde. Manden eller kvinden til højre for mig kan ikke nødvendigvis det, jeg kan, selvom det handler om det relationelle. Som ledelses- og strategikonsulent, så er det, der er vigtigt for mig, det er jo at bygge både troværdigheden og relationen for at forstå mine kunder, forstå deres behov, og hjælpe med at åbne dem op til at betro sig til, hvad er det egentlig, vi har behov for, til for at få den her organisation videre. Men i virkeligheden også mine talenter med at være, fremtidsorienterende, kunne se trends, og i virkeligheden gå ind og arbejde med det ud fra en idégenerering. Alt det er super vigtigt for, at jeg kunne have succes i mit virke, og dermed bringe succes til min virksomhed. Det er 100% nogle talenter, jeg kan sætte i spil. Og det er også noget, der hjælper mig med at bekræfte, at jeg er på rette hylde rent professionelt. Og det gør det jo altid godt, fordi det gør også, at jeg både har det sjovt på arbejdspladsen og kommer hjem glad bagefter. Kæft, det er godt. Mit næste skridt for, jeg skulle til at sige, at arbejde med talentudvikling, det er, at jeg skal have det her ud at leve blandt mine klienter. Jeg skal ud og hjælpe mine klienter med ledelsesudvikling, teamopbygning. Jeg skal også ud og hjælpe mine talenter med, mine klienter med at finde deres talenter, med at udvikle deres talenter inde i virksomhederne. Og så er der en gang imellem også, at vi skal sige farvel til, jeg skulle til at sige talenter, som vi ikke længere har behov for. Så jeg kan måske også hjælpe folk med at komme videre, med at finde jobglæden, med også at finde deres styrker i deres videre jobsøgning. Så jeg kan faktisk sige, at mit arbejde med talentudvikling og talent insights generelt, jamen det er jo, at jeg ønsker at hjælpe folk med at finde deres styrker og arbejde med dem, uanset hvor de er på deres rejse rent professionelt. Jamen hos Talent Insights, så vil jeg sige, at den undervisning, vi modtager, den er ufattelig meget i øjenhøjde med de kursister, vi sidder i rummet. Vi får en god ballast, en stor viden og muligheden for at træne og blive faciliteret i vores feedback-runder til de klienter, vi har her i underuddannelses- eller certificeringsperioden. Det er dialogorienteret, det er orienteret på, hvad det er, vi skal bruge det til som kursister. Og dermed føler jeg lidt, at trods vi har været flere, jeg skulle til at sige på kurset, hvilket egentlig har bare givet god dynamik og sparring, jamen så føler jeg faktisk, at kurset har været målrettet til mig præcist, hvilket jo gør, at jeg har fået, jeg skulle til at sige, mest mulig valuta for pengene. Hvis der nu er nogen, der sidder derude og tænker, talentudvikling, hvad fanden er det lige, jeg skal bruge det til? Hvad vil du så sige til dem? Jamen, talentudvikling skal du bruge, fordi det er med til at bygge dig op som professionel menneske. Det er med til at gøre dig bevidst om dine styrker. Det er med til at gøre dig bevidst om, hvad du kan her nu. Det er med til at drive dine fremtidige versioner. Og i det hele tiden kan du bruge det ved at sige, jamen der, hvor jeg er bedst, det er der, hvor jeg har det sjovest. Det er der, min styrke er. Lad mig fokusere på det, og så har jeg et godt arbejdsliv. Det lyder sgu som om, du er klar til verden noget. Oh yes.